Hej, mit navn er Malte. Jeg kommer fra Maltes Marketing. Jeg har specialiseret mig i at hjælpe mindre virksomheder med at få succes online ved hjælp af online markedsføring. Hvis du har brug for hjælp til din online markedsføring, så gå ind på maltesmarketing.dk og læs om, hvad jeg kan hjælpe dig med. I den her video, der vil jeg give dig nogle tips til, hvordan du, hvilke ting du skal tænke over, inden at du forsøger at booke et bureau eller nogle andre til at hjælpe dig med din online markedsføring. Rigtig mange vil gerne have noget Google Ads eller noget Facebook eller noget et eller andet for at komme videre ud med deres forretning. Men det er ikke altid det rigtige sted at starte, bare at tage en, hvad skal vi sige, et værktøj. Det vigtigste er at finde ud af, jamen, hvilket problem er det, vi skal løse nu og her. Og det du kan overveje, det er, jamen, hvor er det, skal vi sige, det største hul i min forretning lige nu. Er det, om jeg får nok besøgende? Er det, om jeg sælger nok til de besøgende, jeg i forvejen har? Eller gør jeg nok ved med at markedsføre til de mennesker, som faktisk har brugt deres tid og energi på at komme ind og kigge til mig. Dit marketingbureau skal ikke bare sælge noget Google Ads eller noget Facebook eller noget et eller andet andet. I skal finde ud af, jamen, hvad er problemstillingen for din virksomhed lige nu. Der er sikkert en masse forskellige, man kan arbejde med, men I skal finde det vigtigste og, skal vi sige, den mest lavest hængende frugt at gøre noget ved. Det, du kan starte med at sige, jamen, det er at kigge på, jamen, hvor kommer der trafik fra nu? For er masser af trafik fra noget organisk eller noget søgeannoncering eller noget andet, jamen, så er det måske ikke der, du skal starte. Så er det måske i virkeligheden, du skal kigge på, jamen, hvad er kvaliteten af det, der kommer ind? Er det de rigtige købere? Kommer de ind og kigger på de rigtige produkter? Og kan vi eventuelt forbedre det indhold, der er på hjemmesiden? Kan vi bedre beskrive, hvad det er, vi sælger? Hvad enten det er en produkt eller en ydelse, jamen, så kan vi godt forsøge at gøre det bedre og gøre det mere klart for de mennesker, der kommer ind og kigger. Det næste, vi skal gøre, det er at segmentere lidt på de mennesker, der kommer ind og se, jamen, kan vi få flere af de rigtige mennesker ind, dem som, hvor det er no-brainer simpelthen for dem, for at købe det produkt eller den ydelse, du har. Det sidste, du kan gøre, det er jo selvfølgelig at kigge på, jamen, når de har været inde og kigge, og de har luret på dit produkt eller ydelse, og de har valgt ikke at købe, jamen, hvad gør vi så? Og der er rigtig mange, som har et nyhedsbrev liggende ude i, hvad skal vi sige, ude i den ene side af deres hjemmeside, hvor siger, skriv dig op her til et nyhedsbrev. Det er rigtig fint at have et nyhedsbrev, og du burde nok også lægge remarketing på, hvis du ikke har det. Altså, vi viser et målrettet budskab til de mennesker, som har været inde og lure på vores hjemmeside. Jeg har en ny ydelse på hylderne, hvor jeg hjælper virksomheder, som er godt i gang, som bruger penge på annoncering, som har kunder i butikken, som jeg kalder online marketing booster. I det, der går vi faktisk ind og arbejder specifikt med, jamen, hvad er det for nogle kunder, som vi skal markedsføre os til? Hvem er det, som allerhelst vil købe vores produkt og bliver allergladest for at få det? Det næste, det er så at fokusere på, jamen, hvilket produkt er det, vi skal tilbyde dem? Og så er der fået opsat noget remarketing. Og så det sidste, vi egentlig gør i hver, hvad skal man sige, gentagelse, det er, at vi går ind og forsøger at hælde flere folk i trakten ved hjælp af for eksempel Google søgeannoncering eller PriceRunner, eller hvad der nu giver mening for din forretning. Altså, at vi optimerer dels budskabet til, jamen, hvem er det, der skal købe, og hvad er det, vi forsøger at sælge til dem? Kan vi gøre det mere effektivt ved hjælp af konverteringsoptimere på vores hjemmeside, eller ved hjælp af remarketing, altså ved at minde dem om, at vi findes, og fortælle flere detaljer om vores produkt. Og i sidste ende, når vi har fået fintunet det, jamen, så skal vi selvfølgelig forsøge at få nogle flere mennesker ind og kigge og overveje vores produkt. I Online Marketing Booster, jamen, der arbejder jeg, hvad skal vi sige, iterativt. Det vil sige, at vi starter altid med at forsøge at tage de lavt hængende frugter, og så bygger vi hele tiden på og siger, okay, men det er det her produkt til det her mennesker, som vi forsøger at markedsføre absolut bedst muligt ved at optimere hele købsrejsen for kunden. Og derefter kommer vi videre til ens næste produkt og siger, jamen, hvad gør vi med det her? Hvad er det for nogle mennesker, der skal kigge på det? Kan vi optimere på, hvordan vi sælger det? Kan vi øge salget ved hjælp af marketing? Og kan vi få nogle flere mennesker ind og kigge? Og sådan fortsætter man egentlig hver måned med at finde nye produkter og finde de rigtige mennesker til at købe dem og sælge bedst muligt til. Og uanset om du vælger at bruge mig eller nogen andre til det, så er det vigtigt, at du finder ud af, jamen, hvad er det, jeg har allermest brug for? Er det, at jeg skal have flere mennesker ind og kigge? Er det, at jeg skal have gjort budskabet bedre? Har jeg brug for nogle bedre salgstekster? Har jeg brug for bedre bare at forklare, jamen, hvad får kunden faktisk ud af mit produkt eller ydelse? Eller handler det om at genmarkedsføre til dem, især hvis det er et komplekst produkt? Jamen, så har du brug for, at kunden forstår, hvad det er, du sælger, hvorfor du sælger det, og hvorfor de skal vælge dig, og hvad der er anderledes ved at købe det ved dig, frem for dine konkurrenter. Og i sidste ende, jamen, så skal vi have nogle flere mennesker ind og kigge. Altså, der ligger humlen ligesom i det hele, at jo flere af de rigtige mennesker, der kommer ind og kigger, og jo bedre vi kan sælge til dem, jamen, jo bedre går forretningen.
Jeg håber, du kan bruge det til noget. Hvis du vil have noget hjælp fra mig, så gå ind på onlinemarketingbooster.dk og læs mere om den ydelse. Hvis du er lidt tidligere i stadiet og måske ikke er helt op at køre med din forretning endnu, så har jeg en gratis e-bog på gratisebog.dk, hvor du kan få 6 trin til, hvordan du kan skalere din forretning. Helt gratis. Du kan bare skrive det op, og så sender den til dig. Og ellers så vil jeg ønske dig alt held og lykke med din forretning online. Hej.